det for noget? Ja, men det ordner Per far det der. Du skal bare stå der stille og rulle. Nej, jeg skal. Ja, nej, hvad hedder det? Far, du skal bare stå, du ikke rammer noget derovre. Ja, jeg skal nok stå stille og rulle. Så, far. Nu bliver det spændende, hva'? Nu bliver det spændende, ja. Nu bliver det spændende. Ja. Du må godt trække den ind, du kan. Og hvis du er i tvivl, så råber du bare højt og spørger Per. Ja. Ikke om? Hvis det er også en lumkæld. Kom. Du har den stadig, ikke? Ja, det gør det. Træk, du skal bare trække. Du skal bare trække. Bare træk, hvis du holder stangen op. Ja, du skal bare trække og holde stangen op. Hvis du er i tvivl, så den skal nok hive, hvis den vil den anden vej. Ja, det er fint. Nej, det er godt. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Ja. Jeg får lige ikke kommer ind. Du må godt trykke på den der. Nej, den skal have lov til at løbe. Ja, den var løbe. Du skal ikke holde fast. Det var løbe. Hvorfor en til du? Ja. Ja, den der. Den der. Jeg holdt den inde. Den er helt. Den. Jeg holdt den inde. Ja, godt. Bare tag det stille og rulle, bare. Det er væk. Kom lige. Må jeg trykke en gang til? Ja. Det vender vi båden. Ja. Nej, den er derude. Den er langt derude. Bare bliv ved, far. Kan du mærke det lige nu? Ja, jeg har den. Det er langt. Den er langt ud, ja. Og det er på fluestangen. Det er totalt sejt, man. Hvad er du ikke røget, du? Nej. Det var heller ikke det, jeg mente. Den holder den der. Så var det for min gang. Kan du trykke en gang til? Ja. Så rører den tværs over det hele der. Jamen, det har han styr på. Over til helt over til højre. Trykke 2 gange. 2 gange. Ja. Hold den ene. Hold den ene. Sådan. 2 gange. En gang nu. 1 gang. Ja. Ja. Du over her. Pas du den vej. Stik gejene bort. Den over på den side her. Bare læn dig op ad dig. Ja. Ja, bare hold den ene der. Så trækker du den ind stille og roligt. Ja. Og træk. Og hold stangen deroppe, ja. Så han hele tiden kan se. Ja. Så, mor, så kan du komme hen og kigge. Hvad? Prøv på en gang til, John. Er I på vej derude? Ja. Ja. Så rolig. Du har den jo. Ja. Går det til? Nå, der er nede i vandet, bror. Og stille og roligt, far. Stille og roligt. Så. Ja, du har den. Bare løb ud, og den løber vildt. Ja.
Får du op til, Rune? Tak. Så er du bare for at tingene ikke falde ned så. Ja, du har den jo. Det står stadig 0-0. Hvis du mister den, så står det 1-0 til Laksen. Bare kom ind med den. Ja, det ligger nede og se. Se, den ligger 20 meter bagud. Bare hold balancen derovre. Ja, det var sådan det. Ja. Vi skal nå over på din side. Ja, det er det. Skal den gå? Ah, det er sådan det der. Hvornår på din side? Nej, det er det ikke. Men Jeg skal bare gå lidt. bare stille og roligt, far. Du har den jo. Ikke også? Tag det roligt. Ja, den bare gå lidt. Det er fint det der, så går den nemlig væk. Det er fint nok det der. Stille og roligt. Ja, der er han jo. Yes. Kom så. Kig derovre. Yeah! Woo! Sådan, fatter! Hey! Nej, Super, Per! Det kommer jeg hjælpe med nu. Du. Sådan! Bare der er nogen, der ser sig ud i hele Danmark. Åndssvagt at se det her. Ej, hvor er det godt. Du kan tro, du. Fedt, fatter! Du var lige med regn, der gik over snøren derovre, du var. Det er godt, vi er pænt med til at bakse det hele. Sådan, du. Det med. Ligge ned i vand, det ser ikke ret stort ud. Ej, det var fint, du. Ja, det er flot. Så lykkedes det sgu, John. Du hører det så. Ja. Jeg tænkte også lige pludselig, så skulle jeg bare væk derindefra, og så var det sgu. Og så må... Prøv at se. Så må... Jeg så slummer, og så vågner jeg. Ja, det... Jamen, den stod og hiv i stangen over. Nej. Det er faktisk forkert.